Hej alle, og velkommen til dette oplæg. Hvad skal I lære ved dette oplæg? Målene det er, at I skal vide, hvordan aztekerne faldt, hvordan to kulturer de mødes, og hvilke andre faktorer, der spillede ind i aztekernes fald. Aztekernes fald. Mødet med Hernán Cortés. Efter Amerikas opdagelse fandt mange af de opdagelsesrejsende guld i Mellemamerika. Det gjorde den spanske adelsmand Hernán Cortés også. Da Spanien hørte om guldet, sendte de i 1517 en flåde på 11 skibe og 700 mænd til den nye verden, som Cortés skulle bruge til at finde dette guld. Han fik dog senere fordoblet sine tropper. Cortés startede i det vi i dag kalder det sydlige Mexico og rejste derefter nordpå til aztekernes hovedstad. Da Cortés ankom til aztekernes hovedstad, Tenochtitlan, bliver han mødt af aztekernes konge Montezuma. Montezuma var en stor og anset hersker, der havde opbygget sit rige via erobringer. Montezuma mødte venligt Cortés sammen med 200 bedstklædte høvdinger. Spanierne gengav dog ikke denne venlighed og tog Montezuma til fange. Montezuma døde kort efter under mystiske omstændigheder. Dette gjorde aztekerne rasende, hvorefter de angreb Cortés og hans folk. De fleste af spanierne døde, men Cortés og nogle andre nåede at undslippe. Et halvt år efter angreb Cortés aztekernes hovedstad med en stor hær. Størstedelen af denne hær bestod af soldater fra stammer, som aztekerne havde erobret. De var sure over, at aztekerne havde erobret dem, og ville med glæde kæmpe sammen med spanierne. Aztekerne forsvarede byen tappert, men byen blev til sidst stormet og ødelagt. Cortés tog derefter det store land og blev spansk vicekonge i landet. Kampene mod Cortés var dog ikke det eneste, som var skyld i aztekernes fald. Efter europæerne var kommet til landet, var landet begyndt at blive hærget af sygdomme som kopper og mæslinger. Man regner med, at der var 1,5 millioner mennesker i det vi i dag kalder Mexico. 100 år efter var der kun 100.000 tilbage. For at opsummere, så blev Cortés altså sendt til Mexico for at finde guld til Spanien. I Mexico møder han Montezuma, og Montezuma var en stor og anset hersker, der havde opbygget et kæmpe rige. Efter adskillige kampe lykkedes det Cortés at besejre den aztekiske hær og hermed indtage byen. Men det var ikke det eneste, der var med til aztekernes fald. Det var også sygdomme, som europæerne bragte med sig over til Mexico. Dette var slutningen på vores oplæg.